Hvad? Hvad lavede du din ko? Men altså, det gør man ikke. Man bøvser ikke andre folk i hovedet. Det er faktisk ret klamt at bøvse. Så fik I da lige at se mit nye hus herover. Men altså, jeg har bukserne og matcher til, og... Ja, men det er jo mit lækre jordhus. Prøv lige. Var der en ko, der døde derinde? Nej. Men prøv lige at se det her lækre hus, jeg har fået fremskaffet mig. Jeg er nogen ægte vagabond, og jeg har faktisk noget, jeg gerne vil sige til jer derude. Fordi at, jeg skal lige hurtigt have et skilt. Jeg skal lige hurtigt have et skilt, fordi at så skal I derude skrive ned i kommentarfeltet, hvis I gerne vil op på skiltet. Så bare skriv mig i kommentarfeltet. Altså bare skriv en kommentar, hvor I skriver mig eller jeres navn eller sådan noget. Fordi så vil jeg prøve at... nej, hvad laver jeg? Har vi ikke... Nej, vi har ikke et crafting table! Gud. Men så må vi jo lige hugge noget mere træ. Men hvis I skriver jeres navn nede i kommentarfeltet, så skriver jeg jeres navn på huset her. Så det vil jeg bare lige sige. Sådan der, og så skal vi lige... Det kan være, vi lige kan sætte den der sådan der. Og så skal vi have et skilt. Eller tre. Fordi at... der var allerede nogen fra sidste episode, som... som skrev jeres navn i kommentarfeltet, så jeg skriver bare Julie. Jeg skriver Simon. Og jeg skriver Jakob. Jeg tror, det var med K eller C. Jeg kan ikke huske det. Sådan der, nu er der tre navne. Og så skriver jeg bare jeres navn nede i kommentarfeltet. Så skriver jeg jeres navn her. Men altså, nu skal vi ud. Vi skal ud og samle blomster, fordi at... hvad mangler der lige her ved huset? Det er rigtigt! Der mangler blomster her, men altså... Synes du ikke også, det er K? At der mangler blomster? Hvad? Se, nu løber den. Jeg tænker da, vi også skal ud og fiske. Hvorhen er der en fiskesø? Jeg har sådan kigget efter nogen, men altså, jeg kan ingenting finde. Simpelthen. Er der nogen den her vej, måske? Er vi held? Det var en grotte. Yes! Der er vand herovre. Oh my god, vi kan få fanget vores første fisk. Sådan der. Nå jo, jeg bærer på det her diamantgear, fordi at jeg mødte en gammel mand ude i skoven, og så sagde han, at hvis jeg formår, altså hvis det er, at jeg holder det her på mig og ikke smider det, så får jeg det. Så må jeg beholde det. Så, men der er altså lige en twist, fordi at for hvert 10. like, den her video får, altså for hver gang, der kommer 10 likes på videoen, så skal jeg smide nogle af de her værdifulde ting. Jeg kan vælge at smide en småkage, eller de der støvler, eller den der, eller den der. Så ja, og nu er der altså allerede over 20 likes på videoen. Faktisk over 40 likes. Så jeg smider 40 småkager, bliver jeg nødt til at smide nu. Gud, nej. Nej, det var det. Nej! Det var for hver 10. like. Okay, jeg skal smide 4 småkager. Nu har videoen allerede fået... Nej, den har allerede fået 60 likes. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nej. Gud, okay. Kom nu, er der ikke en... Kom så! Fisk! Er der ikke nogen fisk i den her... sø? Ej, nu har videoen fået 80 likes. Sådan der. Gud. Gå ned og like videoen, hvis I vil. Det vil virkelig gøre mig glad. Okay. Yes! Nu kommer der fisk! Oh my god! Hvad tror I det er? Jeg tror, det er en salmon. Nej, er der sådan en pufferfisk, der bare sidder... gud. Så ved vi da det. Men jeg tænker da, at vi skal prøve at gå ud i skoven en gang. Fordi herude, der er der nemlig blomster. Det er der nemlig. Hvad var det? Var der nogen, der sagde noget? Hallo, giv lyd! Hallo? Hvad? Altså, okay, det er i hvert fald ikke køerne, der snakker sådan. Det lyder som en gammel mand. Det eneste gammel, der er her, det er... Mig. Hvorfor snakker du hele tiden? Hvorhen er du? Lige her. Ja, det kan godt være, at du siger, at du er lige her, men altså... Jamen, det er jeg også. Nej, prøv lige at høre en gang her, ikke? Jeg kan jo ikke finde dig.
Der er jo... Hvorhen er du, din gamle mand? Jeg er ikke en mand. Hæ? Er du ikke en mand? Nej. Okay, hvorhen er du, din gamle kone? Ej, jeg er ikke en kone. Okay, altså, så må du gerne lige sige, hvorhen du er. Hvor tæt på er jeg på dig lige nu? Tre bloks. Tre bloks? Ja. Okay. 1, 2, 3. Forkert retning. 1, 2, 3. Forkert retning. 1, 2, 3. Forkert retning. 1, 2, 3. Åh, oh, 3? Hallo? Oh my god, ja, er det dig? Ja, det snakker er. Du lige nu? Ja, det gør jeg. Okay, okay. Nu skal jeg altså lige have det på det rene. Et talende træ. Ja, ja. Et levende træ. Ja. Ej, prøv lige. Prøv lige at se det der træ deroppe. Ja, det er ikke mig. Ja, okay, jeg ved godt, det er dig, ikke også? Men ja. Jeg synes bare, det var rimelig fascinerende, at der er et svævende træ deroppe. Ja, det er mit barn deroppe. Er det dit barn? Jep, det er okay. Det. 2 sekunder. Nu vil jeg altså gerne lige hurtigt sige noget her, fordi at nu har videoen altså... ja, det kan godt være, at du ikke kender til det træ. Nej. Men altså, nu har videoen ramt over 100 likes, så nu skal jeg altså lige smide 4 mere af dem der. Hæ? Hvorfor det? Sådan der. Nå. Ja. Okay. Så gå ned og like videoen. Ej, nu har han fået endnu flere likes. Hvad sker der? Sådan der. Når I liker videoen, så bliver jeg nødt til at smide mine ting. Nej. Hvad laver du? Men okay, så du er et levende træ. Hvad vil du have, jeg skal gøre for dig nu? Giv mig de her ting. Ej, det kan jeg ikke, fordi jeg har lovet en gammel mand ude i skoven, at det... Prøv lige at vente. Er du den gamle mand? Ja. Nej. Du sagde, at jeg gerne måtte beholde det her, hvis jeg beholdt det på mig. Ja. Så det skal du ikke sige, kammerat. Nu hugger jeg et af dine blade. Det gjorde du bare ikke. Ja, det må du undskylde, men altså, du skal ikke snyde mig for de ting her, som jeg har fået. Sådan der. Jo. Ja, det kan jeg godt love dig for. Nu begynder jeg lige at hugge. Nej, det er mine børn, det der. Det er mine børn. Okay. 2 sekunder, ikke også? Ja. Fortæller du, at de her blomster er dine børn? Ja. Du skal nok drømme lidt videre. Nej, hvad laver du? Hvad laver du? Det er mine børn, det der. Det jord går under, hvis du bliver ved det. Hvad siger du? Ja, det kan jeg love dig. Hvis det er, at jeg ikke afleverer dit diamantgear, så får du verden til at gå under. Det er lidt præcis rigtigt, du skal... Ja, det er... Okay, hvad skal jeg gøre? Hug et hul ved siden af mig og smid det i. Undskyld, deres kongelige træ. Ja, lidt præcis, det tænkte jeg nok. Nu skal jeg lige hurtigt finde det her, så... Så, det var alt. Det var alt. Nej, det var det ikke. Du mangler stadig. Ej, hallo. Det er ikke fair, at du så det. Ja. Sådan der. Så, ja. Og så får du lov til at smage på min bil. Nej, au. Au. Der er diamantsvær. Ej, altså. Ja, det. Du har jo ingen diamanter tilbage. Nej. Din dumme træ, nu hugger jeg endnu et blad. Au. Hvad laver du? Nå, men jeg tænker da lige, at vi skal smide nogle flere af vores ting, fordi at I har allerede givet videoen rigtig mange likes. Så jeg går endelig ned og like videoen, og skriv jeres navn i kommentarfeltet, så jeres navn kan komme op på huset dernede. Det bliver så fedt. Nej. Undskyld mig. Sagde du lige nej? Yep. I skal høre efter, hvad jeg siger, fordi træet der, eller hvad du hedder, det... Okay, bestem, hvad jeg skal gøre ved træet. Jeg tror, jeg har en idé. Bare bliv der, træ. Hvad vil du gøre ved mig? Okay. Bare lige så træet ikke ved, hvad jeg siger. Jeg ved, hvad vi gør. Vi tager en lighter, og så brænder vi hele skoven ned. Så kan... Okay, der er godt nok mange køer i dag, synes jeg. Hvad siger du? Så kan træet lære det. Hvad synes du, ko? Hvad synes du? Altså, jeg har en lighter her i, sådan der. Jeg har en lighter. Men jeg ved ikke, om jeg skal bruge den derhenne. Hvad synes du, ko? Lad være med at gå frem og din ko. Undskyld. Nej, der er en sø her. Der er en sø et sted. Nej, lad være med at dø. Jeg beder dig, hvis du dør, så brænder jeg skoven ned. Okay. Så hvis det er... Okay, så du døde ikke. Så nu skal jeg bare brænde den der skov derovre. Gud. Hvad skete der lige der? Jeg kom til at ramme den. Det var ikke engang med vilje. Gud. Nej. Nu skal jeg brænde skoven ned. Sådan der. Så kan du bare se der træ, hvad jeg gør med din skov og dine venner, hva'? Nej.
Hvad laver du? Jorden går under. Hvad siger du? Ja. Hvis jeg brænder skoven ned, så går jorden under. Lige præcis. Nej. Ah, jeg skal slå den op. Åh, Gud. Nej. Okay. Ah, undskyld, træ. Hvad siger du? Jeg er du Gud? Ja, det er jeg. Jeg er Gud. Okay, det må du undskylde. Jeg tror bare, ved du hvad? Gud, eller træ, eller hvad du er. Nu får du også turen. Ja, skrig du bare, fordi at nu fortæller jeg dig, du skal ikke... jeg skal lige skylde mig ned. Au. Sådan der. Du skal ikke fortælle mig først, at jeg kan få nogle diamantting. Og bagefter så, at jeg skal give dem til dig igen. Og det kan selv mig og min fiskerven godt fortælle dig. Så nu ses vi. Jord gå under. Og her, det lyser op i natten. Og med det, så vil jeg gerne sige, at husk at skrive jeres navn i kommentarfeltet. Og husk at like videoen, fordi nu... Nej, videoen har allerede... What? Vi blev nødt til at droppe alle vores ting. Åh Gud, og så mangler vi at droppe en til ting, fordi at dig, der simpelthen lige like videoen for ikke så lang tid siden. Okay, sådan der. Og så ses vi. Jeg vil gå i seng nu, og så vil jeg give de her ting til Mikkel. Godnat!